Vi skal lave oplysningsvideoen til Europaparlamentsvalget 2019. Det er bare røv. Det er ikke kedeligt, det er vores fremtid. Men jeg tænker bare, at vi måske godt kunne peppe det lidt op. Nej, ved du, vi når det ikke. Jeg kan se, den første kommer det over. Ja. Jeg har en fed idé. Bare kør interviewen. Jeppe Kofod, Morten Helve Petersen, Pernille Weiss, Margrethe Auken, Mette Bock, Rina Ronja Kaj, Peter Kofod, Morten Løkkegaard, Nikolaj Wienumsen, Rasmus Nordqvist. Hvorfor skal vi stemme på dig? I skal stemme på mig, fordi vi sammen skal tage kontrollen tilbage over de grådige banker, der bliver brugt til hvidvask og økonomisk kriminalitet, over de store selskaber, der ikke betaler skat af det, de tjener her i Danmark og Europa. Geo, hvad laver du? Geo, hvad laver du? Der skal ikke peppes noget. Jamen, nej, er det ikke meget fedt, at det er Jeppe Kofod, vi står. Nej, lad være. Vil du godt lade være? Man skal stemme på mig, hvis man gerne vil have en stemme går til at knokle for at redde klimaet, til at sætte en effektiv stopper for skattely, og så knokle for klimaet til at... Hvad laver du, Geo? Action, det sælger billetter. Vi skal ikke have solgt billetter. Du skal køre din vej. Hvorfor skal vi stemme på dig? Fordi jeg er en politiker, der arbejder benhårdt i det grønne maskinrum på at bekæmpe klimaforandringerne, så kloden bliver et bedre sted at leve i. Geo? Der er pep. Du skal lade være med at pep mere nu. Hvorfor skal vi stemme på dig? Det er fordi, jeg er den ældste, jeg er den klogeste, jeg er den mest erfarne, og så sidder jeg i en gruppe i parlamentet, hvor vi faktisk kan få indflydelse. Ja. Så derfor det er... Hvorfor skal vi stemme på dig? Jamen det skal man, hvis man gerne vil passe godt på Danmark i et Europa, som er utrolig udfordret. Det som landene, det som nationalstaten selv kan finde ud af at løse det. Hold! Ja, okay. Man skal stemme på mig og på Dansk Folkeparti, hvis man vil have mindre EU. Det er sådan set det helt centrale spørgsmål. Man er i hvert fald nødt til at sørge for, at der bliver holdt nogle folk ude. Og det væsentligste for mig, det er, at... Stop! Vi ser jo bare ikke handling nok. Vi ser nu, at folk er begyndt at vågne. Nu skal der så også handlingsplaner, mål og investeringer til for at kunne lave den omstilling, som er nødvendig. Wow! Ja, okay. EU har jo totalt svigtet klimadagsordenen. Der er brug for meget mere ambitiøse planer, end det, som der indtil videre ligger på dagsordenen. Og så er der brug for, at medlemslandene kan få lov til at sætte ambitionsniveauet. EU står over for et skæbnevalg. Jeg vil gerne føre noget af det, vi kan i de nordiske lande til Bruxelles. Man kan for eksempel sætte sig nogle fælles mål i EU. Venstre står for den faste hånd på rattet i europapolitikken. Meget pro-europæisk, som tror på sammenhold. Vi er nødt til at stå sammen for, at Europa kan være med til at værne om vores værdier. Nå, hvordan synes du selv, det går? Ikke så godt. Nej, det drejer sig ikke om eksplosioner og gøjl og pep og pap og halløj, vel? Nej. Det er jo Europas fremtid. Ja, også. Jeg tror det også. Gør du det? Og hvad har du tænkt dig at gøre ved det? Jeg har tænkt mig at stemme. Bare du stemmer. Ja. Svært det heller ikke.